efter. Hvad leder du efter? Hvem leder du efter? Jeg leder efter en prins. Hvad hedder prinsen? Joa. Joa, han er i Nord-Island. Der er en slot, du kan gå og lede efter ham der. Jeg ved nu ikke helt, om du lyver. Jeg vil godt lige kigge på din ansigt. Jeg lyver ikke. Du ligner ikke meget for os. Du kan gå og kigge efter ham der. Vi ses så. Tak for hjælpen. Hvad laver du her? Jeg leder efter prinsen. Det er mig, der er prinsen. Nå, men jeg har noget at sige. Hvad skulle du sige? Fortæl det, din folk er døde. Hvordan døde de? Af vikingerne. Nej. Jo. Jeg tager tre kriger og går derop, okay? Nå. Tak for hjælpen. Og så lad, nu går jeg videre. Mor, sig for at spise græs. Ja, vi er nødt til at få mælk af den. Hvordan kan man lave ost, mor? Vi laver altid ost. Vi har jo ikke andet at spise. Og hele vores folk er døde. Det har vi at regne med. Jamen, hvis vi spiser den, så har vi ikke mere mad tilbage. Så det er en god idé at lave mælkost. Og der er ingen mælk. Men vi kan vi også lave fritager. Hold din kæft, så. Nu går vi videre. Kom her. Okay, mor. Så siger jeg, hvor er mine folk? Det ved jeg ikke. Men jeg har hørt, at de døde, og der var kun en barn med en mor tilbage. Jeg er nødt til at sige, at vi er nødt til at give dem mad. Okay, men hvad skal vi give dem for eksempel? For eksempel får. Så mange får, vi kan give dem. Synes du, det er en god idé? Okay. Okay. Og nu skal vi gå. Så går vi. Vi har en lille gave for kongen. Vi har en lille gave til at få kongen. Mom, mom. Mom, mom. Hun smager meget godt. Desværre så kan man se, at alle folk er døde. Det er trist. Eller må være en lille. Okay. Næste verden, så kommer der nye mennesker, som der har tøj. Og de hedder Samanochi.